skal der ske her, Morten? Vi skal i gang med Aladdin på værft. Skal have lagt en glasfiberbelægning på, sådan at den holder bedre. Den bliver ikke kasseret? Ej, jeg kunne ikke drømme om at kassere den. Det er den bedste båd, vi har. Allermest nostalgi, ikke? Hvad betyder den på åfarten? Den betyder alt. Det er den båd, der altid står som sidste båd og er klar til at redde os, når vi har rigtig mange mennesker. Og det er den båd, som der er mange, der efterspørger, når det skal være bryllup og det skal være fødselsdag og sådan noget, fordi den har det her nostalgiske, fordi det er en træbåd. Hvor gammel er den? Den er fra 1958. Nu står vi her og kigger på den. Hvor tung er den, og hvad er målene på den? Jamen, den er jo 12,10 meter og 3,60 meter bred, og den er nu fyldt med vand i plankerne. Det vil sige, at den vejer lige omkring 6 ton nu. Nu skal den ned og tørre op indendørs, og så bliver der lagt 3 lag glasfiber udenpå for at stive den af og holde den tør. Det bliver ikke den her, der kommer til at sejle med julebryg i år, så? Det gør det ikke. Det er altid Riber Fugt og H.C. Andersen, der sejler med julebryg. Den har vel gjort det engang? Det har den ikke, faktisk. Aldrig. Det er altid de store.